Det er jo sådan, man her efter sådan en operation er sådan et omvandrende lille forsøgsdyr. Øh, Man kan ikke rigtig se på, hvad andre de kan tåle, eller hvor meget de kan spise, fordi det er meget forskelligt fra den enkelte. Øh, og der kan man jo ikke gøre andet end at prøve sig lidt frem. Man skal, når man begynder at spise rigtig mad, jo ikke begynde at køre på McDonald's for at se, om man nu lige kan tåle en gang pomfritter og en Big Tasty eller whatever. Eller købe sådan en pose chips eller en liter is eller sådan noget. Altså, der, der har jeg det bare sådan, at der, ved du hvad, altså det har man altså fået rigeligt af. Og det skal man altså gøre sig klart, inden man går ind til den her operation, at det er slut. Det betyder ikke, at man ikke kan få noget, der ligner chips. Det betyder ikke, at man ikke kan få en burger, og det betyder heller ikke, at man ikke kan få is. Men man er nok nødt til lige at gå i køkkenet og gøre noget ved det selv, og ikke lige vælge det værste skrammel, man overhovedet kan få. Øh, jeg synes, at uanset om man er fed, eller om man er overvægtig, eller om man er slank, så skal man jo tænke meget over, hvad man spiser, og hvad ens børn for eksempel spiser. Øh, og det er ingen skade til at vælge noget af alt det her lort fra, der bliver solgt til os. Fordi at hvis det bliver valgt fra, så har de ikke nogen at sælge det til. Og det ville jo være rigtig dejligt, hvis der ikke var nogen, der gad at købe lortet, fordi så ville det forsvinde, og så ville der komme nogle meget bedre alternativer. Og det virker helt åndssvagt, at det skal være dyrere at leve sundt. Det skal jo være billigt at leve sundt. Vi skal have priserne på fisk og okse og kalvekød og fugl og grønt ned. Øh, og så kan de for min skyld lægge alle de afgifter på. Altså jeg synes jo, den der fedtafgift i Danmark, det er fuldstændig hul i hovedet. Altså jeg tror ikke på, at det kommer til at gøre nogen som helst forskel. Øhm, men altså man skal i hvert fald, når man vælger den her operation, eller man vil tage sig, eller bare leve sundt, sætte sig rigtig godt ind i, hvad det er, man kan gøre, og hvad man egentlig kan spise. Og det er jo helt vildt. Altså man behøver overhovedet ikke at savne noget som helst. Og der er jo ikke nogen, der siger, at hvis man ikke er opereret, så kan man ikke tage sig et eller andet usundt en gang om måneden, eller sådan noget. Men man skal bare gøre sig klart, at man har faktisk ikke brug for det. Så det er jo sådan lidt hul i hovedet og overhovedet at gide at spise det. Men det må folk jo selv om. Der er jo tydeligvis et problem rundt omkring i verden. Der bliver flere og flere fede mennesker, og det gør der altså, fordi at de spiser dårligere og dårligere mad. Så man skal tage fat i sig selv. Og hvis der er nok mennesker, der tager fat i sig selv, så vil de her steder heller ikke kunne sælge deres lort. Øhm, Inde på Morddagbogen på det svenske på den svenske side, der har jeg fundet det her LCHF, som går ud på meget let kulhydrater og high fat. Og der er rigtig mange lækre opskrifter derinde. Det er helt vildt. Altså jeg har simpelthen hapset alt, hvad jeg kunne komme i nærheden af næsten. Og det er altså kost, som alle mennesker de kan have glæde af at spise. Og altså jeg kan da glæde dem, der er glade for lidt fedt, at det jo netop går ud på, at man får noget fedt. Også bacon for eksempel. Og der er mange opererede, der lever efter de her regler med et godt resultat. Så det er i hvert fald også noget, jeg vil prøve at kigge på, om det fungerer for mig. Så er der folk, som for eksempel ikke kan tåle røget laks. Og jeg vil også sige, altså hvis man som opereret spiser 50 gram røget laks og så en lille smule salat, så kan det godt være, at man får lidt problemer med maven. Jeg tror, at man skal vælge at tage meget lidt af det, og så eventuelt sammen med noget andet fisk. Der er jo rigtig meget fedt i laks, men det er jo godt fedt.
Så vi må rigtig gerne spise af det. Og jeg har i hvert fald købt en halv side røget laks her for nylig for nærmest ingen penge. Jeg tror, den kostede 100 svenske kroner, som jeg har skåret ud i små stykker og smidt i fryseren. Øhm, og så tror jeg, at det er vigtigt, at man bare tager lidt fordelt ud over dagen. Man kan jo godt spise 3 måltider med røget laks i kombination med noget andet. Sådan at man ikke får alt for meget fedt ned i maven på en gang. Og så har jeg købt rigtig meget makrel i tomat, som ligger ude i køleskabet og skriger på mig, hver gang jeg åbner det. Ej, hvor jeg glæder mig til at kunne spise noget af det. Jeg er heldigvis rigtig glad for fisk, så det bliver der rigtig meget af i min nye kost. Der er også en anden ting, man skal være opmærksom på. Det er for eksempel okse- og kalvekød, hvis man laver en god bøf. Altså ikke hakkebøf, men en rigtig bøf. Eller en steak, om man vil. Så er det meget vigtigt ikke at overstege det. Og at man selvfølgelig køber noget ordentligt kød uden for meget senere og sådan noget i. En grund til, at man for eksempel ikke skal overstege det, det er fordi, at så er det ligesom det klumper sig sammen. Og det ved vi jo også, hvis vi får noget kød ind i munden, der ikke lige er tilberedt, som det skal, og så bliver det en lidt kedelig oplevelse. Og vi har altså ikke en mavesæk, der kan bearbejde maden, når vi synker den. Det er munden og os selv, der skal bearbejde det. Derfor kan sådan noget som hvidbrød også være et problem. I det hele taget, uanset om man er fed eller overvægtig eller slank, så er hvidbrød altså noget rigtig skidt. Jeg vil varmt anbefale folk at bage selv. Det tager altså ingen tid. Og man kan gøre det om aftenen, når man har taget opvasken, og så kan man sætte sig ind i sofaen og fede den, imens det hæver, og så kan man lige bage det, inden at man går i seng, og så er der frisk brød om morgenen. Man kan jo gå ud i skabet og tage en skive toastbrød, og så sidde og klemme den sammen i hånden, og så se, hvad der sker med den. Og det er simpelthen det samme, der sker med det, når det kommer ned i maven. Så det er også en af de ting, at vi helst skal bort fra. Og for mit vedkommende, jeg skal slet ikke eksperimentere med hvidt brød overhovedet. Jeg har fundet masser af opskrifter på pajedej og pizzadej, og selvfølgelig brød, altså boller og alt muligt, som har meget, meget lidt hvidt mel i sig. Så det kommer der også rigtig meget af, når først jeg når dertil, at jeg må begynde at spise noget brød. Og ellers er det danske rugbrød jo rigtig godt. Det har jeg også anbefalet dem her i Sverige. Jeg synes, at man skal, hvis man har et problem med sin vægt, eller med sit velvære, altså der er også enormt mange tynde mennesker, som spiser helt forkert, og som ikke har det godt, altså deres krop har det ikke godt. Så skal man jo ikke være bange for at vælge noget fra. Det vigtige er jo, at man har det godt, og det kan vi blandt andet sørge for igennem det, vi spiser. Jeg ved på mig selv, hvilken kæmpe effekt det har haft på mig, at jeg har levet så dårligt og usundt. Det er faktisk ret rystende, hvis man har været slank, og så prøver at blive rigtig fed. Hvad det er for en konsekvens, de her ting, de har. Og jeg kan godt blive lidt betænksom, når jeg ser folk, der skal opereres, som nærmest er ved at bryde sammen og er kede af, at nu kan de sandsynligvis ikke spise McDonald's mad mere eller sådan noget. Man kan jo lave en burger selv hjemme, og man kan også lave chips, og man kan også lave is. Det indeholder bare ikke altid skidt, og jeg tror, at noget af det, der er vigtigt, det er, at vi er parat til at gå i køkkenet og arbejde lidt, i stedet for at sidde og fisterne af til Paradise Hotel foran fjernsynet. Altså, man skal simpelthen vælge at bruge sin tid lidt mere i køkkenet og selv gøre noget ved det, og så ved man jo også, hvad der bliver puttet i. Og at det ikke bliver fyldt med alle mulige skidt og møg.
Så det må være min opfordring herfra. Og nu må jeg hellere stoppe, fordi jeg kunne blive ved. Det er der slet ingen tvivl om. Men så bliver det et skrevet indlæg, jeg fortsætter, fordi nu har jeg lavet 2 gange 10 minutter her på video, og det må være alt rigeligt. Nu vil jeg smide min iPod i ørerne, og så vil jeg ud i 5 graders frost og sne og få noget frisk luft. I må have en rigtig god søndag alle sammen, og lev sundt.